for Allergi, kanalen, der hjælper dig med at forstå, forebygge og fjerne allergi. Nu er vi nået ind i slutningen af juni måned, og nu begynder nogle af de græsser, som tilhører sensommeren, de begynder at dukke op. Og en af dem er en græs, som du måske, hvis du er allergiker og har været nede hos lægen og bliver testet, så er det en græs, som du har hørt om. Det er den græs, der hedder engrottehale, og som står her og blomstrer. Den er lige begyndt at blomstre nu her, og den vil blomstre et godt stykke ind i juli. Og så kan man spørge sig selv, hvordan kan det være, at lige netop den her græs, den er blevet valgt af lægerne til at udvikle priktest og medicin og vacciner fra, fordi det er nemlig mit præcis, den der er det. Og grunden til det, det må stå hen i det uvisse. Ud fra et rent biologisk synspunkt, så er det decideret fjollet. Det er en græs, der ikke blomstrer, mens toppen af højsæsonen er i gang, det vil sige i juni måned. Det er en græs, som efterhånden er ved at være relativt ualmindelig i Danmark, og i hvert fald ikke står i store mængder ret mange steder. Så ud fra et biologisk synspunkt, så giver det slet ikke nogen mening at bruge den her græs. Men det er det, man har valgt. I øvrigt så er vi i allergikampen også opmeldet, at der rent faktisk ikke er særlig mange, der reagerer allergisk overfor den. Så også fra vores synspunkt og ud fra et rent praktisk synspunkt, så er den faktisk egentlig heller ikke særlig egnet som græs i forhold til at kurere allergier, hvilket er det, man får lægeligt. Her i slutningen af juni måned, så ser vi også, at kvikgræs blomstrer. Og det er en græs, som mange haveejere nok bedre kender som havepest. Og det er fordi, den har sådan nogle meget lange underjordiske udløbere, som gør, at den breder sig virkelig som pest i en have. Men den står her og blomstrer i slutningen af juni måned. Herude i klitterne, hvor vi tidligere har været ude og kigge på marehalmen, der ser vi også nu her i slutningen af juni måned, den der hedder sandhjelme. Den står også ude ved stranden og i klitter og i sandet og har det rigtig godt. Og den blomstrer på det her tidspunkt, så det er sådan en, som vi faktisk ser nogle mennesker med allergi, der er ude og sole sig i klitterne, og de reagerer over for den her på det her tidspunkt i slutningen af juni måned. Her i den sene ende af græssæsonen, der ser vi også, at brændenælden begynder at smide sit pollen. Og brændenælden er jo ikke nogen græs, men den er også vindbestøvet, så den sørger altså også for at smide ganske meget pollen ud i luften. Og der kan man måske bedre forestille sig det der med, at man har fået en direkte dårlig oplevelse i forbindelse med brændenælden, hvis man tager en tur ind igennem sådan en brændenælskov her. Men brændenælpollen giver faktisk også en hel del allergi. Tak fordi du kiggede med, og husk endelig at del det på Facebook. Gå ind og kig og like os og vær med til at sprede budskabet.